Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi smage nogle mega klamme ting. Der er for eksempel banan eller blæksprutte, jordbær eller chili, pære eller snot, specialfrugt eller sådan noget, eller sneglefrugt. Ja, cola eller hundemad, tyggegummi eller tandpasta. Og vi har taget en ven med, det er mønter. Vi har fået en skål til, hvis vi brækker os. Og nu starter jeg med at spænde. Og hvad får der? En gul en. En gul shit. Og hvad kunne det være? Det var blæksprutte eller banan. Hvad fik du? Hvad fik du? Jeg fik en blæksprutte. Ej, det vil jeg hellere have en banan. Og nu er jeg blevet koldt igen. Og nu er det min tur, og nu spænder vi. Hvad bliver det? Og enten jordbær eller chili. Jeg kan ikke lide nogen af tingene. Spænd ned hurtigt. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Det er jordbær. For helvede. Og det har det sidste spin. Og den som den anden på, skal vi begge to tage af. Nej, okay. Nej, det bliver snot. Det ved jeg. 3, 2, 1. Jeg ved ikke, hvad pære smager af. Det var pære. Jeg ved, hvad det er. Tak fordi I så med. Moin.